vejer 6,3 kilo. Åh. Oh. Jeg har ikke været hen der. Ma! Hej! Du kan også se, hun er blevet mørkere i farven. Ej, den har fået horn. Det er hende her også. Små. Hende der er 2 uger ældre. Prøv at se, hvor fed hun er. Hvad? Det er noget, hun er blevet her. Kan de lide hinanden? Ja, de er søde ved hinanden. Men Blanca har begyndt at stille sig på bagbenet og bukke ud efter gange. Prøv at se det der yver dernede. Ej, hvor er det klart. Jamen, der må der komme noget.